Hej alle sammen, velkommen. I har nok ikke set nogen af mine videoer før, men jeg vil ikke anbefale dem. I må gerne kalde det for verdens dårligste videoer. Det kalder jeg det i hvert fald. Det her er faktisk den eneste video, hvor jeg faktisk laver noget, der ikke er dårligt. Yeah. I dag skal jeg faktisk lave en chili challenge. Men jeg vil kun tage lidt af chilien. Jeg har noget mælk her. I min skole, der en af mine lærere har en chiliplante. Så fik jeg lov til at smage et stykke chili. Det gik ikke så godt. Og så fik jeg lov til at få en med hjem. Ja. Okay. Er I klar? Okay. Det her er chilien, det smager ikke af noget. Ja, det smagte ikke af noget. Jeg fatter ikke, at jeg gør det her. Jeg kan næsten ikke. Fuck. Du skal sgu ikke grine. Så nu tror jeg, det er godt. Nej. Jeg håber, I kan lide videoen, for ellers har jeg ødelagt resten af min dag